Han tager den ikke. Ja, flot, Lasse. Så vis hende, hun kan komme op og stå. Så prøv at holde den stille, mens hun rejser sig, så den ikke kører. Op og stå. Op og stå. Martha, du skal op og stå. Lasse, prøv at lade hende selv få den. Lad hende selv. Wow, du er god. Du er